argentinsk kunstmaler har smidt penslen væk, og i stedet bruger han sig selv som redskab, som ingen andre kunstnere endnu har fået øjnene op for, ifølge ham selv. Leandro Granato inhalerer malingen gennem næsen og sprøjter den så ud igen på lærredet via øjet. En teknik, han har lært sig selv som en form for terapi, så han kunne udtrykke sine tårer via kunsten, da han mistede sin bedstefar. Den ekstreme udtryksform har både givet positiv og negativ respons fra tilskuerne, og den har i hvert fald hjulpet ham til at stikke ud fra mængden af kunstmalere i Buenos Aires. De fleste af Leandro Granatos værker kan købes for omkring 5.500 danske kroner stykket.